Jesper, jeg hørte dig, der står for volleyball, frisporten, er det korrekt? Ja, det er nok. Fedt. Jamen, kan du fortælle mig om, hvad er det går ud på? Ja, for det første er det tirsdag 5. modul. Ja. Det er for alle. Ja. Men vi kører på sådan en A-hold, der kommer til DM og sådan noget. Selvfølgelig nogen, der har spillet før. Det er selvfølgelig nogen, der har spillet i klub. Men så selvom jeg ikke har spillet før, så kan jeg godt være med stadigvæk, ikke? Ja, det kan du godt. Jo, det kan du det lyder super fedt. Det er for alle, så piger og drenge. Så ja, fantastisk. Det lyder super spændende. Ja. Det tror jeg, jeg vil prøve med op til. Super. Yes, tak for det. Det gør vi. Hej. Må jeg spørge om, hvad du laver? Jamen, jeg er jo lige i gang med, at jeg skal have noget energi til det her frisportsløg, så jeg tænker, en lille æblejuice, det har aldrig skadet nogen. Så er vi klar til frisport. Og lige 5 til den ene og 5 til den anden. Så. Hvordan går det, Frederik? Jamen, jeg synes, det går virkelig godt. Det er super fedt, det her. Jeg får slået nogle virkelig gode smashes. Det er en god start på det. Jeg glæder mig virkelig til at komme ordentligt i gang. Det skal nok blive fedt. Virkelig godt. Jeg er virkelig med. Det går godt.